Jeg er altså helt sikker på, at jeg hørte nogen. Slap nu af. Har jeg jo ikke nogen. Jamen, hvordan kan det så være, den gynger, når jeg er ved din venstre? Det ved jeg ikke. Lad os nu bare tænke små af. Har du lighteren? Ja. Også. Ej, kunne du hende der Astrid, ikke? Altså, fucking dejligt. Synes I ikke? Kunne du godt bolle hende? Kunne jeg i hvert fald godt. Ja, jeg har det faktisk lidt på samme måde. Det var også fedt nok, at vi er heroppe sammen med de der piger helt alene. Helt sikkert. Der er intet, der skal stoppe os i det jo. Det kender. Hvad fuck er det? Der er jo ikke noget. Jeg sværger, der er noget. Jeg så det. Har du kæft? Jeg skal bare komme ind. Ja, I går bare ind. Jeg skal lige tjekke det her. Ja, lad os bare gå Vi ind. ses derinde, okay? Lad os ses. Fuck, det bliver grineren i aften. Virkelig. Jeg tror, jeg skal være så stiv. Ja, det skal jeg også. Det bliver overdrevet fedt, tror jeg. Jeg så også de der piger, de er så lækre. Ja, Jeg de vil er så så gerne lækre. klippe en. Jeg vil rigtig gerne. Ja, det vil jeg også gerne. De er så lækre. Det er helt vildt. Helt sikkert. Er det ikke lang tid, vi har set Alexander sidst? Jo, lidt. Synes du ikke? Ah! Fanden. Hvad fanden var det? What? Alex! Alex! Hvad fuck sker der, mand? Alex! Jeg tror, han er død. Jeg ved ikke, hvad fanden det er, der foregår. Fuck, det er creepy, det her, mand. Jeg skal ind for. Fuck, sker det. Der er ikke noget at gøre, mand. Kom, vi går ind for. Kom. Hvad fuck skete der der, mand? Jeg ved det ikke. Det er så mærkeligt, det Ej, sker. det er sygt, mand. Fuck, det er utroligt, det her. Fucking dumt, mand. Fuck, jeg ryster ikke, mand. Ja, det er også. Åh, shit! Hvad fuck sker der?